optager det i hvert fald ikke. Jeg tror, det der så sker, det er, at jeg optager det fra min ende. Det hele, så bliver det bare sådan, jeg ved sgu ikke lige. Det tjekker jeg igennem bagefter, så det er brugbart. Der er så ulempen ved Arcade of Vogue, så det er, at den ligesom så skal man lige starte med det, så det har jeg gjort, det kan jeg se, jeg har gjort. Ja, så har vi gæster. Du skal ikke kalde mig skal. Kan du høre mig? Ja. Ja, det ved jeg godt. Det tænker jeg nok. Nå, men altså, jeg kører lige noget lyd og noget visuals fra Arcade of Vogue. Bare lige tænkt lige at give det 10 minutter, ikke? For lige at se, om der er nogen andre, der dukker op. Ja. Det er jo ikke den store afhandling, så jeg tror, at selve arrangementet kommer til at tage 20 minutter eller så. Hvis jeg virkelig trænger det. Jamen, jeg har også set frem til at endelig komme af med det nonsens der. Nå, men jeg havde jo også en lille uheldig run-in med noget alkohol der sidste weekend. Men jeg slap fra det. Jeg slap godt fra det. Altså, jeg faldt i, og så vågnede jeg op på næste station. Der var nogle panser, der vækkede mig og kørte mig hjem. Men det var bare alkohol. Jeg kørte bare nogle Master Brews ned, og så fik jeg blackout. Men jeg mistede min hat, og jeg mistede min jakke, og min pung, og alting. Det er, hvad det er, altså. Det har jeg sgu prøvet før. Det der nede med hatten, men ved du hvad, der er så meget druk i den hat, at det skal meget godt lige at få en ny hat. Det er sådan, jeg prøver at se på det, ikke? Men ja, min pung er så væk, så nu har jeg hverken telefon eller penge eller noget. Men det der var pointen, det var, at jeg tror, til næste gang, hvis jeg har fået skaffet lidt penge, så vil jeg købe også et webcam, som jeg kan bruge til de her onsdags stream. Og lave ægte reaction med kamera. Jamen det hvor man så sætter sig selv, så sætter man et billede af sig selv nede i hjørnet. Og så hvis der sker et eller andet, ja, og så min stil vil så være at have to af mig selv, ikke? En i det ene hjørne, og en i det andet hjørne. Og så ligesom sidde og battle, reagere på sig selv. Jeg havde det simpelthen så sjovt. Jeg havde det så sjovt med den der inde i eventyret med Dulu Sabat og hvad hedder hun, Alimdul eller hvad det er.
Kæft, man, jeg havde fandme også, jeg havde det så sjovt, mens jeg lavede det. Fordi jeg vidste, jeg følte på, hvor sjovt det var. Så jeg håber, at det skinner igennem. Men det er jeg glad for at høre, for jeg har jo ikke fået noget respons fra den. Altså, nej, de har sgu ikke sagt noget. I virkeligheden så... Ja, det er det jo, men det var det, jeg så lavede en joke på, ikke? Sol, han er gået under jorden, fordi han slet ikke kunne han kunne slet ikke holde ud, at jeg lavede den næste takedown. Men altså, jeg tror bare, han ikke lige har svaret på det. Okay. Okay. Følgende radioprogram. Han har lige noget andet om ørerne, eller hvad? Kunstradioprogram. Jeg bryder mig ikke om ordet, men lad os nu bare sige det alligevel. Kunstradioprogram for Spanien 1960 ja. i Aarhus. Men der vil mit råd til sådan en... Jeg vil ikke dukke op. Ja, det kan jeg godt forestille mig, at han gør det med vilje. Men altså, det jeg så vil sige som råd til sådan en type, som har det sådan, jeg har nemlig haft det selv, det er, så skal man bare ikke lave så mange aftaler. Altså, jeg hader selv sådan noget, hvis jeg kommer til at lave en aftale, jeg så ikke leve op til, eller et eller andet. Så er jeg bare sådan, det er jo min egen fejl, så skal jeg bare lade være med at sige, at jeg har fedt at gøre det. Men ja, det lærer man jo nok på den hårde måde. Nå, men skal jeg bare gå i gang stille og roligt, eller hvad? Så hiver jeg lige... Ja, det virker som om hun kunne høre mig i hvert fald før. Men er den også spejlvendt for jer, hvis jeg gør det der? Det er den, ikke? At nu har jeg linket cam dernede. Men jeg tror jeg tror faktisk jeg skal slette den her helt. Stop der. Ja. Og så stopper jeg. Sådan der, så man kan gå ind på min stream og se. Er der nogen, der læste det for jer, eller skal jeg lige skrive op for teksten? Jamen det er godt. Det er godt, AK. Det er også mere, det er også bare mig, det er mere taletid til mig, jo. Så det skal jeg ikke klage over. Det jeg lige kan gøre, det er at zoome lidt på tekst. Sådan der. Det er fordi, at det her, det er bare intro-teksten. Jeg har en notepad kørende, som jeg så har streamet ind på det her. Og lad os bare gå direkte til sagerne, hva'? For lad os lige, som til starten af, nu gør jeg det bare lidt på dansk, mens det er på engelsk, ikke? Men det kan godt være, at jeg skifter det frem og tilbage. Jeg har skrevet det på engelsk. Bare for en sikkerheds skyld. Det kunne jo være, at der dukkede alt muligt internationalt presse op, ikke? Men altså... Lad os bare gentage, hvad det er, Gudipal. Ligningen, som det så er. En besked skulle efter sigende rejse gennem tid og rum, og automatisk derfor blive mere vigtig. Er vi enige om, det er hovedlinjen i det? Så har jeg så... det er et lille introtekst, jeg har highlightet der. Men jeg har så valgt at sige... Jeg først logisk piller det fra hinanden. Og jeg vil lige prøve at oversætte det lidt, mens at jeg gør det her, så det kan være lige kløjs lidt ud. Hvis der er nogen som helst spørgsmål, så må I skrive ind på, og du må bare sige til.
Okay. Lad os bare tage den. A message sent within a set of space and time will add only persistence of that message within that set of space and time. Altså på sagt på gammeldansk. Det eneste, du kan tilføre en besked ved at sende den igennem tid og rum, det er, at den har været igennem tid og rum. Men så langt. Og det er sådan set det samme, jeg siger her igen, men sådan lidt omvendt på hovedet, eller... Det er simpelthen bare for udpenslet. Det eneste, du kan tilføre, det er vedholdenhed. Det eneste, du kan tilføre en besked ved, at den har været igennem meget tid og rum, det er, at den har simpelthen været igennem meget tid og rum. Any message persistence through any set of space and time will be given meaning, importance or values totally arbitrary any set of space and time. Det vil sige, enhver form for vigtighed, enhver form for værdi, vægt, hvad end du kalder det, vil totalt uden reference til tid og rum blive tildelt den besked. Er vi med så langt? Og det er så igen en udpensel. Jeg vil bare være sikker på, at man helt forstår argumentet her, ikke? Regardless of any set amount of persistence alone added to anything, will never add any meaning, importance or values to anything at all. Altså det er ikke bare beskeder der til at forstå. Altså uanset hvad du sender igennem tid og rum, uanset hvor meget du gemmer noget som helst væk, så vil det ikke derfor, bare på grund af tid og rum, få nogen som helst mening. Ingenting. Ikke bare beskeder. Derfor vil jeg sige, at det skulle være nok faktisk til at bevise, at det statement, som er the further a message travels through time and space, the more importance will be added to its content. Det er simpelthen logisk en falskhed, som man siger på godt filosofisk, amatørfilosofisk sprog. Er der noget, jeg skal uddybe? Fordi lige om lidt, så kommer... Det her det er selve argumentet, lige om lidt, så kommer jeg til at læse nogle... Der må jeg sige, at jeg gad ikke rigtig selv at sidde og finde på en masse eksempler, så jeg har simpelthen fået ChatGPT til at bare lave nogle eksempler på beskeder. Der har jeg 21 eksempler, som vi lige hurtigt kan gå igennem bagefter. Beskeder, som ikke får mening af tid og rum. Og der vil det være pinligt og åbenlyst, hvor nemt det er egentlig at genkende the Goody-Paddle equation som ren nonsens. Altså det er ikke bare forkert, det er simpelthen det modsatte er rigtigt. Since it is impossible to add unmeasurable metaphysical qualities like meaning and importance directly or automatically to measurable physical quantities like time and space, derfor vil det så det er ligesom beviset for den sætning. Konklusionen må så derfor være, the statement, the further a message travels through time and space, the more possible to add to the concept, must be thoroughly discarded as conceptually serious. Altså det jeg mener der, det er, så at sige, vi skal i alle tilfælde, at det bliver nævnt, vi skal afvise det fuldstændigt som et koncept, der har noget som helst seriøst at sige. Det er min konklusion. Og som jeg også har teaset for før, der skal faktisk være et før og et efter, at jeg får fremlagt de her argumenter. Fordi du kan ikke gå rundt og bare blive ved med at gentage det her igen og igen og igen. Det er faktisk, at det første eksempel, jeg vil komme med, er jo selve Goody-Paddle-ligningen. The Goody-Paddle equation er et eksempel på, hvorfor at tid og rum ikke gør en besked mere vigtig. Fordi at tid og rum har intet vigtigt tilfælde selve The Goody-Paddle equation. Det har faktisk gjort det mere nonsens. Okay, hvis der ikke er nogen spørgsmål til det, så vil jeg gå videre til nogle eksempler.
med dig, Eko? Er det stadig bare en thumbs up? Nej, okay. Jeg forsøger også at optage det her på OBS lige nu, så jeg kommer til at kunne lave en video ud af det, som jeg kan dele. Måske jeg lige skære den lidt til. Fedt. Modtaget. Okay, så lad os gå til nogle eksempler, og gerne komme med nogle selv. Hvis I har nogle eksempler, som I mener kunne modbevise min tese her, så vil det jo være fantastisk at tage fat i dem. Det skal jo selvfølgelig også siges, det burde jeg måske have sagt i starten, at jeg mener ingen disrespekt til den gode her Bubipal, Godipal, Brudipal, hvad end vi kalder ham. Det er ingen disrespekt. I virkeligheden så er det en form for respekt, jeg forsøger at give det her statement, og tage det så seriøst, at vi faktisk skal lige kigge på, hvad det er for et indhold. Og hvis det viser sig at være forkert, jamen så lad os da gå væk fra forkertheden, og så ind i noget mere sådan logisk, altså noget vi kan, hvad kan man sige? Jeg vil gerne have, at vi ligesom kommer videre fra at gentage noget, der er forkert igen og igen til uendelighed. Jeg synes jo netop på en måde, der er en eller anden form for disrespekt i, at han ikke er blevet forklaret det, forelagt det her før, at folk ligesom ikke har lyttet til det, eller hvad. Altså det skal jeg så ikke spekulere i her. Det er ikke meningen med det her show. Okay, jamen så lad os gå til første eksempel. Spam. Og I kender det jo alle sammen. Spam bliver sendt rundt til alle, altså rundt til hele verden, fra alle steder i verden. Det vil sige, at de her spambeskeder har jo altså givetvis rejst mere end noget andet menneske har på en given dag. Og hvis du skal påstå overfor mig, at spam har på den måde tilført sig selv mening eller mere vigtighed, ja, altså så for at sige det på gammeldansk, så skal du længere ud på landet. Med det. Alright. Lad os gå til næste eksempel. Jeg har jo læst dem igennem i forhånd, så jeg er overbevist om, at jeg ikke bliver mødt med et eller andet mærkeligt dårligt eksempel. Bureaukrati. Prøv at tænke på, hvor mange kilometer sådan nogle der intro-papirer til jobcentret for eksempel. De har rejst rundt i landet. Har det gjort det mere vigtigt? Har det gjort det mere relevante? Ja, you tell me. Ja, jeg har fået gæt på det. Vi er i gang med eksemplerne, så bare kom ind og sæt dem ned. Ja, det var Luna, der lige er kommet ind her, så vi er 4 nu. Alright, jeg skal... der bliver sagt hej. Hun siger hej tilbage. Alright, så kigger vi på popsangen. Så, altså igen, en der siger lidt sig selv, ikke? Synes du, at Last Christmas med Wham er blevet mere vigtig, fordi at den er blevet spillet gennem lang tid? Mit svar vil være nej. Indholdet har ikke fået mere værdi. Okay, lad os gå videre til næste. Og der kan du se, det er sådan noget chat-GPT'sk. Since language grew teeth. Altså, hvad fuck betyder det? Men det synes jeg var sjovt, så jeg beholdt det. Hvis der er nogen, der har skrevet... jeg tror faktisk, en af de første... hvad kan man sige? Depictions, eller hvad man siger, afbilderinger af Jesus, man har fundet, er som med et heste... som et æselhoved. Og det er jo ikke nødvendigt... Altså, det er en 1000 år gammel tegner. En graffiti, der er blevet fundet. Jeg vil påstå, at den ikke er blevet vigtigere, end at den er kommet så langt. Altså, den er lige så vigtig nu, som den var dengang. Igen, som sagt tidligere, så er argumentet i sagens natur, at
vigtighed slet ikke kommer fra tid og rum. Du kan tildele de her ting af vigtighed, men de kommer ikke fra tid. Men altså, ja, lad os måske hoppe ned til nogle lidt, til nogle flere, altså lidt gå hurtigt igennem det her, fordi jeg synes lidt, hvis der ikke er nogen spørgsmål til det, så synes jeg lidt, det giver sig selv. Man kan også selv gå ind og finde eksempler. Mit hovedargument, det står jo på alle beskeder, ikke faktisk, det står på alting, der er intet, der får sin vigtighed fra tid og rum, rejse i tid og rum. Så giv mig et eksempel, og ja. Ja, okay, ja. Jeg kører lige, fordi jeg har 21 af de her eksempler, så det er også lidt, altså de er meget lidt, ja. Så lad os køre lidt igennem, så prøver jeg lige at finde nogle gode af dem. Broken Software Standard, den er også god, ikke? Er Windows 95 meget mere vigtigt, fordi det er gammelt? Ikke rigtig vel. Den her, den synes jeg var interessant, fordi den har jeg også tænkt på, ikke? At vi har et problem, hvis det er, at vigtighed kommer fra altså der opstår en form for meningsløshed af, at vigtighed kun kommer automatisk fra tid og rum, rejse til rum. Der vil du faktisk lidt, men du vil faktisk opnå sådan en uheldig form for nihilisme, hvor at intet er vigtigt. Intet er vigtigt længere, fordi det er kun tid, der kan afgøre. Eller hvis det kan afgøre. Så altså, du har nogle meget større problemer, hvis du tager det her med seriøst, som er som vi på de frie valg. Den her synes jeg er god. Brand slogans. Hvor mange kilometer og i hvor mange år tror du, der er blevet... Tror du, I'm loving it fra McDonald's har rejst? Der vil du se ret tydeligt, hvor lidt meningsfuldhed der kommer af rejse i tid. Synes jeg er meget passende, den her også. Siden jeg selv har begivet mig i en form for støjkunst i nogle år. Det læner sig jo lidt op af et andet argument, jeg ved ikke om det står længere nede, men hele den her cosmic microwave background, som der ligesom skulle være opstået af altså de første, lad os sige, 10.000 år efter Big Bang. Som du kan se, når du har du kan se det, når du har den gamle tv, ikke? Altså den der tv-serie, der ligesom kører. Det kunne du jo godt på en måde påstå er et af de ældste og længst rejsende beskeder i universet. Men kan du påstå for mig, at det derfor har fået vigtighed? Det er lige så meget noise, det er lige så meget støj, som det var det her. Der har vi altså det ultimative argument. Hele universet har på intet tidspunkt produceret vigtighed ud af tid år. Ud af rejse i tid år. Og så er vi ved vejs ende for denne gang. Og ja, har vi ikke, der er sådan en soundboard her. Så klapper jeg mig selv. Det er meget selvoptaget, ikke? Good riddance to the Goody Pal equation. Det er sådan set konklusionen. Så vil jeg lade det være op til åben snak. Hvis der er nogle kommentarer eller nogle spørgsmål til noget, så vil jeg være til spørgsmål her.
Jeg tror han har brugt... ja, det er jo så spørgsmålet, om man kan det. Jeg har hørt andre formuleringer som vægt eller vigtighed. Det er også derfor, jeg skrev værdi og skrev nogle ekstra ord på, for at være sikker på, at man ikke bare vil ændre det ord. Det kan jo lige så, altså, ja. Lollet, ja, men så har vi et definitionsproblem, ikke? Altså, hvad er definitionen af lollet her, altså? Jamen, jeg siger jo ikke, at vigtighed ikke findes. Jeg siger bare, at det kommer et andet sted fra. Altså, ifølge mig, hvis Goodipal, han tager det her seriøst, hvis der nogen tager det seriøst, så er min påstand jo faktisk, at det er The Goodipal Equation, der tror, at alt er meningsløst. Hvis det skulle komme fra tid og rum, altså, ja. Det virker ikke som om det kommer fra, så kommer det ikke fra mennesker, vigtighed, eller så. Det er det, jeg vil jo mene, at vi som mennesker tillægger noget vigtighed, alt efter alle mulige andre årsager. Vi kunne selvfølgelig også sige, okay, fordi at den her besked har rejst i lang tid, så derfor så synes jeg, det er vigtigt. Men det er jo så stadigvæk dig, der synes det. Det er ikke tiden og rummet, der har tilført vigtighed, ja. Det kan også være, hej mor. Ja, så virker det på overfladen vigtigt. Mit problem det er, mit påstand vil være helt klart nej. Det er ikke derfor, den er vigtig. Det er vigtigt, fordi at du synes det er vigtigt. Men lad os tage et nærværende eksempel, hvis det er altså noget, som er til at forstå. Hvis du på hospitalet går op og får lavet en screening, og du får at vide, at du har kræft, så vil jeg påstå, at det er en vigtig besked. Jeg vil også påstå, at den besked får du ekstremt hurtigt. Så hurtigt, som de overhovedet kan give dig. Ja, hvis du får at vide for sent, at du har fået kræft, så har du ligesom ikke så meget vigtighed i sig længere, vel? Det er ekstremt uvigtigt at få at vide, at man har kræft, efter man er død af kræft. Og den besked, den har ikke andet end at få tid og rum til sig. Den har så til gengæld mistet al sin vigtighed. Og jeg vil påstå, at mit argument ikke er til at skyde igennem. Altså, men det er, jeg vil vildt gerne... Altså, nu har han selv sagt, han har jo selv sagt, at han gerne vil modbevises eller modargumenteres. Jeg har den samme intention her. At hvis der er nogen, der kan skyde igennem mig, hvis der er nogen, der kan skyde igennem min tese her, så vil jeg meget gerne gøre det. Nej, og det er jo det, der er den centrale påstand i The Goodipal Equation. Det er, at en besked automatisk skulle få mere vigtighed til sig. Og det er det, der kan gøre sådan noget. Selvfølgelig kan besked være vigtigt, uanset hvor langt det er. Altså, jeg siger ikke, at der er ingen besked, ja. Ja. Super cool, men hvad nu hvis den civilisation, der har udsendt beskeden, allerede er ready, og deres sol er eksploderet? Er det så en vigtig besked? Det er det, der er spørgsmålet. Har den besked vægt? Eller er det bare cool, du ved, fordi... Ja.
Jeg synes, der er en markant forskel på noget, der bare sådan er cool, spændende, interessant, og så noget, der er vigtigt. Eller noget, der har vægt. Men igen, jeg vil påstå det samme omkring spændende ting. Spændende ting bliver ikke spændende, fordi de har rejst langt. Det er jo spændende, fordi de kommer fra alien, eller fordi det er jo spændende, fordi du synes, det er spændende. Ikke? Og det skal vi jo også synes. Vi skal da synes. Vi skal da bare være. Jeg synes bare, vi skal være bedre til at se, hvor vores synspunkter kommer fra. At de kommer fra os selv, at de ikke kommer fra derude fra. Altså. Så klart. Og ved du hvad, det kan jo være, at vi skal tage fat i nogle andre argumenter en anden dag. Nogle andre tossede visdomsord, som skal pilles fra hinanden. I dag var det bare The Goodie Pal Question. Det er der, vi starter. Og jeg tror faktisk, at der ikke er så meget mere at sige til det. Altså, jeg ved ikke, hvad I andre har planer, men jeg kan lukke ned nu her, eller så kan jeg sætte en video på, eller et eller andet. Men det kan også være, at vi bare ses snakkes ud næste uge. Hvor det måske bliver lidt mindre langhåret, og så viser vi bare nogle videoer igen, eller sådan noget. Det er jeg glad for, at du synes. Jeg er glad for at kunne dele det. Jeg er glad for, at I kom og lyttede til det. Selv tak. Jeg skal ud og se, om den her optagelse, den var noget værd. Men tak for det selv. Tak for forståelsen. Vi snakkes ved. Ha' det godt. Ja.